være sådan ting, objekter, man kunne være. Man kunne for eksempel, jeg er en lampe i dag. Jeg føler, eller jeg, eller, jeg føler mig... Eller knæ. Eller jeg føler mig som en lænestol, for eksempel. Eller, jeg ved ikke. Det kunne man, men det kunne måske være sådan nogle ting, og så var det sådan inden på vennekredsen, så vidste man, okay, hun har en god dag, fordi hun er lampe. Skide godt være... Og så er det måske, eller sådan... Det er lidt mere kringlet, men ja, den kræver, måske den kræver lidt... Den kræver et sprogkodex, men...